Prøv at komme med her. Jeg skal lige vise. Ja. Her går vi i skov. Jeg prøver at komme med lidt længere hen her. Mere skov. Jeg vil lige vise et bestemt sted, jeg har herude, hvor jeg tit vandrer. Her kan jeg gå i fred inden også og få gode idéer. Nu har jeg taget jer med ud i skoven her, hvor jeg tit arbejder, fordi træerne de er gode til at gro, og det er også det, vi kan lære af dem, hvor jeg også selv lærer det, når jeg går herude. Jeg elsker simpelthen træer, men jeg kan godt. Og jeg er også glad for, at jeg har briller på, fordi de kan godt slå. Her sidder jeg faktisk tit og mediterer, hvor jeg simpelthen sidder og får ro. Så kan jeg lægge begge. Der har jeg så noget andet tøj på, så jeg bedre kan. Jeg bedre kan sidde med benene i rigtig, hvor jeg lige får dem. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for en vej, jeg venter. Så i hvert fald så kan jeg så sidde her. Og så lægger jeg så begge håndflader ned på knæen. Og hvor jeg så sætter jeg fingre. Det kan være forskelligt fra dag til dag, hvilken finger jeg lige bruger. Hvis det er mandag, så er det pegefingeren. Jeg gør det aldrig om tirsdag, fordi der har jeg arbejde. Men så kan jeg bruge den her også. Og det kan være forskelligt fra folk til folk. Hvilken finger har du mest lyst til at bruge? Så er der så mange, der spørger mig, hvilken finger synes du, jeg skal bruge? Og så siger jeg, det er egentlig lige meget. Men du skal ikke gå for meget op i, hvad de andre fingre de laver. Fordi så kan du godt sidde og blive lidt vis koncentration også. Og gå for meget op i noget, der ikke betyder så meget, ikke også? Men det er jo egentlig lidt sjovt at se, hvordan de andre de ikke har noget at lave der. Men det er fint. Og så kan du så simpelthen bare lige sidde. Og så er det vigtigste, det er, at du bare lige fokuserer på hovedet, når du starter med meditation. Fordi det er deroppe meditationen, det meste af meditationen, den foregår. Resten af kroppen, den bruger du mest bare til at sidde stille med. Så nu regner det for eksempel der. Det er jeg fuldstændig ligeglad med, når jeg mediterer. Hvis ikke jeg mediterer, så er jeg ikke ligeglad med det. Så jeg kan ligesom tage, ligesom, så bliver jeg bare ligesom, så lærer jeg lidt af. Af træerne også, hvordan står de egentlig bare stille og ligeglade med, om det regner eller ej. Nogle gange så kan jeg blive helt gennemblødt og fryse rigtig meget. Så opdager jeg det først, når jeg vågner. Så kan du så komme igennem nogle forskellige faser i meditation, hvor du simpelthen synes, at det er. Nu bliver det lidt for voldsomt, hvis du kommer til at huske noget fra din tidligere barndom eller fra andre steder. Hvor du for eksempel fik en vogn ned over dig eller et eller andet. Det kan godt være ubehageligt. Bare glem det, ikke også? Fordi det er sket i din fortid. Det kan du ikke gøre noget ved nu. Hvis du skulle gøre noget ved det, så skulle du have tænkt det på et tidligere tidspunkt, ikke også? Ej, nu regner det altså for meget til mig. Jeg kan ikke lige koncentrere. Men der sidder jeg. Jeg sidder tit. Og hvis der kommer nogen forbi, så siger jeg bare gå forbi. Jeg sidder bare og mediterer.